Kamala Harris' skyld. Sympatien er i forvejen hos dig. Nyd det, og gå ind og tale om politik. Og det var faktisk en vil jeg også sige, taget betragtning af, at der kun var gået cirka 2-3 døgn efter, han var forsøgt myrdet, går vi ud fra, jamen, så var det en overraskende, veloplagt og overskudsagtig Donald Trump, der ikke angreb demokraterne på samme måde. Så det kan være, at han har strammet sig lidt ekstra an, fordi det var lige præcis Sarah Huckabee Sanders, han sad overfor på scenen. Men hvor meget fyldte selve attentatforsøget i det, han sagde? Det fylder selvfølgelig. Det var en del af hans indledende kommentarer. Det er også noget, han vender tilbage til, og guvernøren for Arkansas, det har jeg også hørt hende sige tidligere, blandt andet på konventet, siger, at det er helt tydeligt, at Gud er ikke færdig med Donald Trump, når han lader ham overleve. Det sagde hun både tilbage i juli måned, og hun antydede også lidt det samme i går. Så det er jo bagkataloget. Man kan også mærke, at på en eller anden underlig måde, så kommer der en energi ind i Trumps kampagne, som ellers har haft det lidt svært, dybest set siden Kamala Harris blev kandidaten. Så hvis han kan blive på den her bane, hvor han tager den sympati, der naturligvis kommer i kølvandet på sådan en oplevelse, men ikke gå ud og siger, at det her, det er kommunist Kamalas skyld, jamen så tror jeg faktisk, at han kan få noget positivt ud af det.